Der er en gadelampe her, det ved jeg ikke hvorfor. Det kan vi da kigge. Der er der et eller andet her. Yes, der er noget her. Jeg vil ikke begynde. Jeg vil holde mig til den der vej der, eller kan jeg ikke finde ud af det her. Yes, jeg vil godt lige, når der er sådan en lille smutvej.
Yes, jeg skriver... Skriver vi... Jeg har været her før. Thank you.
Det er hele vejen rundt. Det er hele øen rundt. Ja, det er en time siden, jeg er gået ud af byen. Gå lidt foran mig, hvis han skal med. Det vil jeg ikke lige sige nu, så det gør ikke noget, så jeg ved ikke, men jeg kender ham jo ikke. Jeg har ikke mødt ham før online. Men det er klart, skal man med på video, når jeg går, så skal man gå et lille stykke foran mig. Jeg filmer jo bagfra her. Men jeg er altså ikke gået øen rundt endnu, så... Jeg kunne godt lige skrue over her, men nu følger vi altså lige den vej rundt om hjørnet. Jeg er selvfølgelig også svært at gå helt ned for enden og så rundt og så tilbage igen, men det gør jeg altså, fordi det er ikke, sådan, det er ikke noget at gøre med at gøre det så hurtigt som muligt. Det er selvfølgelig åndssvagt. Vi går ikke videre hen nu. Går bare rundt her. Så nej, nu går vi altså hen for enden her. Nu har jeg gået på den her.
så. Der er en lille vej ned her til, som jeg vil gå ned og kigge. En lille vej, ikke en lille ven. De er aggressive. Nå, kan man komme ind her? Yes, der har jeg jo været heroppe. Jeg vil bare lige tage det med. Der er ikke nogen regler om, at jeg skal gøre noget hurtigt.